altså de plejer at tage den der fortrydelsespille, når det er, at det ligesom ikke rigtig er lykkes, ikke? Og det er jo fordi, de kan ikke altid få dem til at bruge kondomer og sådan noget. Det er jo så besværligt at rode og alt det der. Ja, men både kondomer og også det her fortrydelsespille, det er selvfølgelig også en metode, men det er jo ikke nogen særlig sikre metode. Så det jeg godt kunne tænke mig om, det bare at snakke om lidt mere sikker metode. For din skyld, for at du ikke skal få de her uønskede graviditeter, du skal gå det igennem. Så for din skyld kunne jeg godt tænke mig, at vi snakker lidt om nogle andre metoder. Samme øjeblik, man får hægtet den her familielægen af. Så det næste, man skal have, det er de her dyre kurser og frygtelige problemer med at lægge vagtplaner, sådan, så man ikke skal være indlagt i 14 dage for at møde det samme menneske igen. Ikke? Jeg er blevet læger, fordi I føler en glød og en glæde og en stolthed ved at hjælpe andre mennesker. Fordi I føler en glæde og en stolthed over at være menneske. Fordi det er så fantastisk at udrette ting sammen. Og fordi det er så fantastisk at få hinanden til at rette ryggen. Det er derfor, I lærer. Det er det, det går ud på. Det er det, I skal udstråle. Så skal vi fandme bank med nok finde de der penge til jer bagefter. Men hvis I starter med at bede om pengene, og ikke vil være stolte af at være mennesker, så gider vi ikke betale for det. Et af de områder, hvor jeg ser en kæmpe forskningsmulighed, det er inden for sjældne bivirkninger, som typisk først optræder lang tid efter en intervention er begyndt. Vi ved fra store undersøgelser af randomiserede kontrollerede studier på effekt, at forskere meget sjældent afrapporterer bivirkninger, og de randomiserede studier kører netop lige præcis kun så langt, så man kan måle den effekt, man ønsker at påvise. Et af de rigtig stærke instrumenter, vi så kan have her i dansk almen praksis, det er faktisk, at vi kan gå ud og lave en masse utrolig spændende bivirkningsforskning, som man burde sige til industrien i fase 4, at de burde forholde sig til, og det gør de selvfølgelig ikke, fordi det er rent kommercielt. Down on the fire.